Hej guys, jeg vil bare gerne lige sige en ting, inden videoen helt begynder. I denne giveaway, man kan vinde meget større ting, end man vandt sidste gang. Man kan vinde, hvad ved jeg, permanent foods i Bloxfood, og denne gang lyver jeg ikke. Man kan vinde alt, næsten alt, men det første pladsen, der vinder det dyreste. Ses! Der er virkelig mange ting ved det, guys. Jeg sletter det lige. Jeg tjekker lige, om jeg lægger nu, guys. Jeg føler, jeg lægger lidt mindre, jeg ved det ikke. Okay, så tror jeg bare ikke, at vi skal have en fest tema. Og undskyld ikke kan se så godt som sidst, fordi at jeg også lige skal kunne spille og kunne se ordentligt. Hvis der nu er nogen, hvis der stadig er nogle fejl, så skal jeg lade dem også, imens jeg optager. Jeg tror måske, det er på grund af den her. Tager jeg chancen med at slette det? Ja. Og så lad os lige prøve at se nu. Okay, det går faktisk godt. Jeg lægger ikke så meget. Jeg sletter hele fest-ting med. Ja. Taste-fest-tema. Ses politier. Røgerne kan stadig godt være der, tænker jeg. Okay, ikke den her, kun de der to. Og nogle stjerner, selvfølgelig. Nu burde jeg ikke at lagge. Jeg lagger fra starten. Okay, jeg lagger. Jeg har nogle dumme headset. Og hvad er det der gør sådan, så jeg lagger helt ærligt? Den her, den der ved, hvis jeg ikke engang var der. Jeg prøver lige at få den slet op. Okay, hvis jeg kigger, guys, så er den der ikke. Tjekker lige. Det skal bare være helt normalt gulv, gætter jeg på. Min game gør det her. Eller min PC. Så er det selvfølgelig disco-cool, der er bare så det er lidt skævt. Det er lidt lige meget, tænker jeg. Piger, placerer. Den skal jeg lige der. Og bare roligt, guys, de her, de sigter ikke efter noobsene. Det er bare fordi, når jeg bare placerer dem som nogle soldater, kan man godt sige. Hvis jeg bliver bandet af det her i YouTube, så ved jeg ikke, at jeg kan med YouTube. Ikke for noget. Alarm, den virker stadig ikke. Jo. Og når giveawayen starter ikke, så sætter jeg til klokken til 7 minutter måske 7 minutter til 10 minutter. Der omkring, jeg skal lige snakke med den mystiske om det. Hvor lang tid vi skal sætte tips. Og guys, bare så lige ved det, den der når længst, og den der ikke er nået så langt, det guys, de får en straf. De får en straf, når den der uge har bippet. Og hvis nu lad os sige, at mig og den mystiske, vi spiller den her op, ikke, og jeg er nået længst, ikke? Så der er ham, der skal have en straf. Eller en anden en. Men jeg siger bare fest, det nu var ham. Eller en anden en. Gør hvem som helst. Det var bare det, jeg ville sige. Og gør sådan en op, ikke lækker. Dang, det er flot alligevel her. For at være ærlig, det er flot. Jeg håber ikke, jeg lægger mere. Ja, det håber jeg ikke. Jeg lægger næsten hele festting med. Jeg lægger ikke så meget. Hvad er det der med 100? Det falder noget, men vi kommer så 101. Det er så nej. Så ved jeg ikke, hvad det der med 100 er. Jeg lægger stadig virkelig meget. Det er så lige meget med alt festting med. Jeg flækker. Jeg flækker bare hele festting med. Men jeg vil ikke have nogen skelet i min op i. Ups. Det får jeg lige fikset.
Soldaterne skal også lige væk. Politierne, det skal også lige væk. Det skal kun være ham der skal være der. Det der, det skal også lige væk. Jeg kan ikke fjerne det der, det er ordentligt mærkeligt. Så må det bare blive gæt her på. Er der andet festtema jeg kommer til at putte, så skal det også lettes. Man kan alligevel ikke hoppe derop, tror jeg nok. Jeg ved hvad, vi putter os der en mur på en spids. Wow. Altid for en spids skyld. Vi vil ikke have nogle snederi her. Jeg ringer også lige om lidt til vennerne for at spørge om opbinden er god, og om festen nu skal se noget andet eller noget. Festtemaen den fungerer helt til sidst. Kig. Der er kun måske 3 vinders. Der kan være 3 vinders, hvis vi er mange som 6, vi er cirka 6 personer, ikke, så gør så der er 3 vinder. Men hvis vi er lidt mindre eller sådan der, så overvejer det, jeg kigger på det så. Man kan sagtens komme op der. Så er der ordentlig fest til mig. Sådan der. Men jeg tror det der skal være andenpladsen, og det der skal være tredje. Nej, det der skal være andenplads, det der skal være... Nej, det her skal være andenplads, mener jeg, undskyld. Det her, det skal være tredjeplads, det her, det skal være førsteplads. Selvfølgelig skal det være førsteplads, fordi det er den største. Så lige flytter nuben lidt, og jeg flytter den her lige der, og jeg flytter... Ups. Hey. Okay. Det der tror jeg godt nok, så burde vi ikke gå lag. Vi burde ikke gå lag. Ja, det er lidt lige meget, hvis lagger så lidt, okay? It's not my fault. I just want to say it's not my fault. I'm so sorry guys, but it's not my fault. Helt ærligt. Og I lagger alligevel ikke så meget, uden kan I på telefonen og sådan noget. Men jeg har ikke testet det på telefonen eller sådan der, man lagger. Det ved jeg ikke, om man lagger. Men ellers er det bare min computer, der er lort. Jeg ved det, der bliver med at blinke. Det gør mig snart blind. Det gør mig træt. Der er et eller andet, der blinker. 24/7. Lad os så få det ordnet, så det ikke blinker. Jeg ved ikke, hvorfor der er en 2025 lige der. Det er fint. Det er fandme fint. Fandme fint. Ja. Let's see. Der er ingen, der skal lagge, så vi gør lige sådan her. Fordi vi vil ikke have nogen skal lagge. Og det vil jeg ikke. Noobsene behøver selv ikke være der. Bare det her. Jo. Der skal bare være soldater over ved det første. Men anden ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre med. Sådan der. Og lægger stadig. Perfekt. Okay, men det var bare det jeg ville sige. Så skal du vælge med i giveaway. Så skal bare type jeres Roblox username ned. Og så ses vi i Roblox. Måske laver en Fortnite giveaway, hvor man skal kæmpe imod hinanden. Det skal vi nok kigge på. Vi ses. Husk nu at like og subscribe for flere giveaways i fremtiden. Yeah. See you later, boys and girls.